Tillykke. Tillykke. Hej. Du er blevet klippet. Kan du lide det? Ja, det kan godt. Tillykke. Tak. Hey. Det er lang tid siden, du har set Fanny. Godt, du ser dig. Ja, længe siden. Kom ind. Skal jeg lægge mig? Vær så god. Tillykke med Karin. Tak. Skål der! Nå, svisken på disken, som man siger. Ja. Vi ved jo alle sammen godt, at du er meget syg, kære Karin, og det er bare så trist, men i dag skinner solen, og vi er her alle sammen. Vi er her alle sammen, alle dem, som holder så meget af dig. Og